Hej og velkommen til endnu et nyt spændende afsnit af Chill & Claus. I dag der har jeg gæsten, youtuberen Tony Cornelius med. Hej. Tak, og fordi du har lyst til at være her. Jeg er glad for at være her i dag, Chill & Claus. Og du er simpelthen klar på at komme ud på en spirituel rejse i dag? Ja. Har du prøvet svampe før? Nej, det har jeg ikke. Nej. Det har jeg ikke. Okay. Nej. Jeg har jo tre svampearter med i dag. Ja. Her der har vi den danske spids nøgenhat. Den har jeg hørt om. Ja. Ja, jeg har set noget af ham der svampeguiden, der går ud i skoven og sådan noget. Ja. Ja. Og den kan du finde i Danmark. Ja, okay. Her der har vi må jeg spørge, er den så ulovlig, hvis man kan finde den i Danmark i de danske, hvad hedder det, marker og sådan noget? Det ved jeg ikke. Så det er faktisk det kan faktisk godt være ulovligt, det jeg laver lige nu. Ja, det er jo et rusmiddel. Der, ja, okay. Det er jo ulovligt at handle med det her. Men så piper vi det vel ud, når jeg tager det ind og sådan noget? Nej, det er jo det, programmet går ud på. Det er okay, jo, jeg tror lige, vi skal lige snakke efter, det er blevet filmet sådan hurtigt. Lige hvad der skal med og sådan noget. Nej, ja, det tager vi til den tid, okay. Ikke? I midten her, der har vi den mexicanske svamp fra Mexico. Ja, okay. Det er en rigtig travhest. Den rammer hårdt. Hvad hedder den? Jamen, den hedder Philosophy Cyclobenis. Og til højre her, der har vi den hawaiianske svamp Panaleus cybansens. Okay. Ja. Og det og er der forskel på dem? Er der nogen, der er stærkere end andre? Spids nøgenhat her. Ja, den er meget økologisk, at forestille mig. Ja, lige præcis. Ja. Fordi den har jeg været ude at finde ud i skoven selv. Og tørret den simpelthen. Okay. Hvorimod den her, den er mexicansk, og den har været igennem nogle karteller og sådan lidt at være dernede fra. Ja, okay. Og man er ikke helt sikker på, hvad der har været på den. Og det er jo egentlig dig, Tony, der får lov at vælge, hvad det er, vi skal smage på i dag. Ja. Men du siger, at det her er den stærkeste, eller hvad? Det er den stærkeste, og jeg har ikke selv prøvet den endnu. Jeg har prøvet de to andre. Så det er jo ikke for at lægge et pres på dig. Men jeg føler allerede nu, at jeg kan mærke et eller andet. Bare at kigge på det. Ja. Den har ternet duken, gør et eller andet. Jeg ved jo, det er en grund til, at du har taget den med, men det er helt fucked af den eller et eller andet. Jamen altså, jeg tænker, vi må jo tage den stærke jo. Jamen det er jo dit valg, og det er ikke for at lægge noget pres på dig, men som sagt, så kunne det være rigtig fedt, hvis vi prøvede at tage den. Jamen Hvor lang tid går du for, at det sent sparker ind? Jamen der går en god halv time, så det der sker, det er, at vi spiser dem nu. Ja. Og så sidder vi egentlig bare og snakker lidt og har det godt. Og så, så klipper vi jo så bare ind, lige snart den begynder at ramme. Men lad os prøve at rydde dem her ud til siden lidt. Ja. Og så jeg kan godt lide lige at skære bunden af her. Ja, okay. Det kan jeg bare godt lide. Ja, hvis vi spiser sådan en... Er det ikke lige stor, den der? Nej, det er jo så din portion. Det, ja, okay, det er min portion, okay. Ja. Og jeg... Nu skal du tage lige så meget, ikke? Så jeg ikke bare bliver helt fucked up, jo. Ja, jeg tager selvfølgelig nogenlunde det, der svarer til det samme. Ja. Og så finder vi jo så bare ud af, hvordan det burde passe fint der. Ja. Det kunne godt være, at vi lige skulle lægge kniven, lige lægge den væk, måske. Ja, okay. Så den ikke lige pludselig ender inde i kroppen på dig eller mig. Men det er jo sådan noget, jeg har læst om, at det kan ske, at man kan blive helt fucked up af det. Der er nogen, der har begået selvmord og sådan noget her. Lige præcis. Og det kunne jo ikke ske for os. Jo, det er ellers, ja. Altså, i realiteten kan det godt ske, at du lige pludselig bare... Men du har vel ikke givet mig for meget, så det kommer til at ske for mig. Jeg vil sige, at det her det er en fin dosis til en førstegangsbruger. Der måske lige... Altså, den kommer til at sparke hårdt. Så vil jeg sige skål, ja. og god rejse. Tak. Skål. Skål. Smager lidt mærkeligt godt, ikke? Og den, altså lige præcis den mexicanske, nu har jeg ikke selv smagt den før, jo. Nej. Den smager sgu ikke så godt. Nej. Fy for helvede. Puha. Man skal suge det hele? Ja, det skal du. Føj for satan. Ja, det kan godt give lidt luft i maven, så... Ja. Jeg kan godt mærke, at jeg skal lige tage skide lige om lidt. Det er jo kroppens måde at sige tak for mad. Det er, når den kommer med de her...
Og det kommer til at, at fortsætte de næste en 20-25 minutter. Så lige nu, der synes jeg egentlig bare, at vi skal sidde lige og nyde skovens grønne træer. Og så lad os... Nej, jeg går amok, jeg freaker ud, tror jeg. Nej, det skal du ikke gøre. Det er meget vigtigt, at du tænker positive tanker. Fordi ellers så får du det, der hedder et såkaldt bad trip. Vi tuner tilbage om en, 20 minutter. Jeg dør ikke i det her, vel? Det ved jeg ikke. Det håber jeg ikke. Tony? Ja? Har du det godt? Ja. Kan du også mærke noget? Ja. Kan du prøve at... Og jeg kan se, du er ramt en... en lille smule hårdere, end jeg er. Kan du prøve at beskrive, hvad det er, du går igennem lige nu? Kan du mærke... Jeg kan se, at alle lyset, det glimter op over os. Og så... er der flere farver. Ja. Du ligner Allan fra Hangover. Det gør det ikke. Du mangler bare en baby på maven. Få se. Hvad er det for oppe? Er det en drage? Er det en... Den løber derud. Hvad er det? Den forhul. Ja. Kæft, den er flot. Kæft, det er svært at rapportere, mens man er på det her. Det skulle vi nok lige have tænkt over. Hvor havde du den kat fra? Er du... Tony? Tony? Tony, er du okay? Tony, prøv lige at kigge på mig her engang. Lars, jeg tror, jeg tror, vi skal ringe efter en læge. Tony, for satan. Lars, han har næsten ingen puls. Han er helt ristet ind i hjernen. Lars, vi skal bruge den læge, og det skal være nu. Tony, kom så. Kom, Tony, du kigger lige på mig en gang her. Lars, vi skal bruge den læge.